Vi befinder os på en af Danmarks mest velbesøgte strande, nemlig Blokhus Strand. Og det er en af de strande, der tiltrækker ca. 1 million gæster om året. Enten til at bade, til at solbade, man kan gå en tur, man kan grave i sandet, man kan lege med sine drager, man kan gå i Vesterhavet. Ja, til alt, hvad man kan forestille sig, en sandstrand en sommerdag kan bruges til. Når man holder ferie i Jammerbugt Kommune, så er der 70 km strand at vælge mellem. Og de 70 km lægger plads til mange aktiviteter. Her er det sandskulpturkonkurrencer, som er gratis at deltage i. Og som vi kan se, så er der masser af familier, der er i gang med at lave sig en eller anden form for figur, som nu er dagens tema. Strandene, dem bruger vi også til andre ting, nemlig til at finde fred og ro. I Jammerbugt Kommune, der har vi 18 tankesteder. Et af tankestederne, det er her på Tranum Strand, hvor man kan sidde stille og roligt i klitterne og nyde en fantastisk udsigt med sine egne tanker. Svinkløv-området er et af de områder i Jammerbugten, som er perfekt til en afslappet ferie. Her er der natur, her er Vesterhavet, her skinner solen ofte. Og her er et fremragende område til vandre- og cykleture. Svinkløv-området har også sin egen historie. Både badehotellet, Svinkløv Badehotel har sin historie. Der er Olavs Kilde som et andet sted. Og det vil sige, at området er fyldt med autenticitet og gode oplevelser. Svinkløv-området er et af de fantastiske områder til at holde en afslappet ferie på. Områdets natur byder på fred, på ro, på smukke udsigter, Vesterhavet, klitterne. Her er pladsen til en god ferie. Badebyen og feriebyen Blokhus, den summer af liv året rundt. Der er musik, der er café, der er shopping, der er isspisning, der er alt, hvad et feriehjerte det kan begære. Blokhus har fået sit navn tilbage fra 1700-tallet, da strandene ved Blokhus blev brugt som skudehandelsplads. Man lossede salt, korn og andre fødevarer til Norge og til England. Så opstod der byen i form af nogle træhuse, nogle blokhuse. Det er så det, der i dag er blevet til bade- og feriebyen Blokhus.